Super, mand. Ja, der er en op til spil. Hvor er du dårlig, Michaela? Nu tiger du stille. Og jeg har allerede plantet. Kort. En. Jeg kommer! Den. Kæft. Der er en søn. Lav, og så kommer der en gate. Sådan, vi kender! Sådan! Oh my god. Fuck, han er skadet, Det giver ingen mening. Jeg gav ham 81. Fuck. Please. Er du kommet igen? Please luk. Jeg sætter den på det Facebook, Michaela. Ja, det er godt med dig dog. Hej. Nå, Fuck skal vi dig, skifte? Det skulle det derfor. Please look. Please look, lad være med det der. Altså, Lasse. tag dig sammen. Michaela har midt. Okay, Jeg havde kort. Jeg havde Ved du kort. hvad? Hvis du siger, at jeg har med det en gang til. Jeg havde kort. Du har midt. Du er med. Nå. Michaela, hun er med. Jamen okay, jeg har mit. Okay, kontekst. Flasher du, der skal jeg. Hvad er? Og katten med Hvis mig. ikke du kan hjælpe den gang. Jeg vil kat. Du flasher mig. Til at skyde dig. Skal jeg booste dig? Nej. Gå nu væk, Nej. tykke. Please. Please look. Der er en dernede. Skud den nu for helvede. B, lang. Bare siger god. Du er dårlig. Nej. Please luk. Lasse, din kejl altså. Du har jeg ramt her. En der er Ja, jeg gav en 91. En oppe. Han er sunde. Hop bag mig. Okay. Hvis du ikke har den. Så er du dårlig. Hvad var det? Boost mig højere. Jeg kan ikke mere. Hvad var det skreg? Ja, der er en nede med den. I can see him. Hold kæft, jeg sådan. Godt, jeg kan, Noget kort i hvert jeg fald. kan ikke spille. Okay, Ginger eller Nigger. Jeg er helt færdig. Jeg er nødt til at tage øjnene. Jeg tror, de er B. Ja, det har vi jo lige sagt. Hold dig på A-side, prøv at styre dig. Jeg skal lige tage øjnene, mand. Pisse lort. Så jeg skal betabe. Du skal også ramme ham med sådan her. Ej, du er bare nu, du er sådan her. Skal du lige tage en snake? Prøv lige mig at holde kort i stedet for. Hold kort. Nej, jeg vil også Jeg har din med den kæft. nu. Boost mig lige. Undskyld. Boost mig med. Hvem var det, der skreg? Det kan måske være mig. Okay, han vil vi... Ej, stop. Det. Ej, please. 2 billeder. Grim er du, mand. Nu bare gå kort. Der er noget her, noget kan jeg. Fuck, jeg ved. Godt, så der er flæk sort. Ej, hvorfor har den her købt kun 30 skud? Du er grim. Så nogle kælder til folk, sådan også vil jeg skyde nogen. De kommer til at under. Hvad så det var der bedre? Jeg skulle lige til at skyde dig i hovedet. Please. Under skud, måske lige under. Lukke knife. Hvis jeg tager mig noget, det er lort. Under flashen. Midt, tror jeg. Ja, det var kom på B-hole af. Kører nok mod B så. Damn crank. Smut den, Michael. Lyk den til PSV. Please. Hej B. Jeg har kort. Glem det, hej. Nu har jeg den. Ja, tak er der. Ej, hvad laver du din hund? Det er min AK. Ja, det er langt. Så tak. Kan der ikke nu. Hvad sundt det? Tag det foran mig. Det er min. Tak. Nej, jeg skal have en. Jeg har midten. Surt. Hvor er du? Det er bare flatet. Giv mig den. 100 kroner. 200 kroner for den.
Gå ikke med dit fede svin. De er dernede, kanskje. Oh my god. Boost mig i stedet for det der pjat der. Så sig dog nok dit fede svin. Se nu! Ja, En det på var det, jeg lang, ved ikke, en så kort, meget. en kort. Det kan ikke passe, mand. Ej, det er fucking meget. Det er fucking fryderen her. Sådan, mand. En oppe. Hvorhen? Han kan bare op. Oppe, så var en anden, gik op. Bøsse lort, mand. Hold din kæft, mand. Prøv at mig holde ben nu, mand. Det er ikke passe i din dør. Boost Fik mig den højere. ikke lige smasken med. Nej, jeg er ligeglad. Jeg holder Boost mig højere. Jeg kan ikke bære dig. Du er tyk. Nej. Jeg går kort nu. Lad mig kort. For en knipper 5 mand, 7 mand. Okay, knap. Sådan er det. Skud den nu i hovedet for helvede, så jeg kan se min dejlige tidsmand. Fucking bøsserøv. De kører af nu. Så får man sin A-hole, altså hold nu kæft, mand. Begge to kat. Sidste kat, han har... Jeg ramt ham der. Hacker, mand. Og prøv at se et våben, de havde. Prøv at se. Jeg lader fucking 5 komedien. Hvordan er Michael? Ja. Køb en kold. Sut mig, mand. 5 komedien, kom jeg klar. Har du ikke en koldt? Der er ikke nogen, der holder kat. Mig og Anton, vi er kort nu. Okay, du vil ikke have den. Med eller hvad? LOL! Sagde han, Så tre kort. 4 kort. Jep. Fucking lang er Anton, altså. Jeg er ikke ved den af. Jeg kan ikke dø, eller hvad? Oppe. Jeg synes, så for mig hen ved gate. Okay, en ginger altså. En uden for gate også. Så alle sammen ved gaten. Please. Du skulle da please søge dig lige sammen. Jeg gider ikke til bolden, men jeg går fuldstændig amok. Lasse, må jeg prøve langt? Nej, der skulle være en ordentlig til at holde kort. Hvordan Ja, kan man jeg er være så en dårlig til at holde B? Skal jeg booster? Ja, jeg holder Ja. ikke midten mere. Så må jeg holde midten af stedet med kælder. Lad mig holde med næste. Ej, Der er en G21 for kort. Okay, AV midt. Det er så let lidt, det der. Han er inde. Hvor lang? Blandt Hold da bag. Seriøst. Hvad fuck er det for en lorte fucking pishamrende lorte timing? Det er en ginger, hvor du render med. Okay, jeg har midten med kælder. Hvad er hun så? Boost højre. Okay. Sådan det. Hvor grim at se på den. En lang. 2 Nå, op ja. midt. Okay, slap af. Jeg flasher dig, Den er mand. kort.